Vi har om beviser. Vi har så valgt type 2, 3 og 4. Og nu vil Trine så gerne fortælle om type 2. Ja, type 2 omhandler primtal. Hvis vi nu tager fat i den, der hedder, at der findes uendelig mange primtal, men vi så vælger at antage, at det er forkert, men i stedet for hellere vil antage, at der findes endelig mange primtal, altså at der er et endeligt primtal. Hvis vi så vælger at kalde den Pn, og dermed finder en metode til at finde ud af, om det er rigtigt. Det er, at vi tager alle de primtal, der findes, gange med hinanden, og derefter plusser med 1. Hvis det tal, vi får ud af den metode, er et primtal, kan vi antage, at vores antagelse er korrekt. Hvis det ikke er et primtal, så er vores antagelse forkert, eller at vi bare ikke har brugt den rigtige metode til at finde et primtal på. Ja. Så har vi så type 3, som handler om modstrid. Og det vil sige, at hvis A er rigtig, B også rigtig, er A forkert, er B også forkert. Hvis vi nu antager, at A er rigtig, men B er forkert, så har vi det, man kalder en modstrid. Så derfor antager vi så, at B også er rigtig. Så har vi så type 4, som omhandler kvadrattal, som vi kalder N2. Kvadrattal kan hverken have 2, 3, 7 eller 8 som sidste cifre, og det vil vi nu bevise. Vi tager fra 0 til 9. 0 gange 0 er 0. 1 gange 1 er 1. 2 gange 2 er 4. 3 gange 3 er 9. 4 gange 4 er 6, da man ikke tager det første cifre, men kun det bagerste cifre. 5 gange 5 er derfor 5. 6 gange 6 er 6. 7 gange 7 er 9. 8 gange 8 er 4. Og 9 gange 9 er 1. Nu har vi lavet en lille tabel, og dermed kan man så se, at der ikke er nogen af de pågældende cifre, som hverken er 2, 3, 7 eller 8. Så dermed kan vi antage, at vores antagelse hermed er korrekt. Det var vores film. Og tusind tak, fordi du gad at lytte med, Kirsten.